bliver aldrig træt af min pony. Jeg har plaget min mor om at få en hest i årevis, men hun sagde, at jeg skulle gå til ridning i 4 år. Det gjorde jeg så, og så fik jeg Lavan. 13-årig Georgia Timmermans råd til andre børn, der ønsker sig en hest, der er enkel nok. Stædighed betaler sig. Hun har nu fået Lavan en krydsningspolly mellem en araber og New Forest i 3,5 år. Hun har nu haft ham i 3,5 år. Når jeg går i skole, så tager jeg ud til om klokken 3, men her i ferien har vi været sammen hele tiden, fortæller Georgia. Jeg kan sagtens få hele dagen til at gå med at ride, strile, rense hårde eller bare sidde og snakke på græsset sammen med Lavan. Georgia bruger næsten al sin tid på ponyen, og når hun ikke arbejder med ham ude på den gård, hvor han står opstaldet, hjælper hun sin mor med at passe huset hjemme i Hammel som betaling for de udgifter, forældrene har til foder og opstald. Det var en af betingelserne med at indlemme Lavan i familien. I weekenderne tager hun nogle gange til væddeløb med ham. Lavan løber rimelig hurtigt. 4. juli blev hun nummer 2 i et større børneløb i ASO. De to springer også sammen. Lavan han kan springe 1,10 m. Lørdag tog Georgia sin pony med til børnedyrskud, og nu kan Lavan få en ærespræmie til sin samling. De spurgte godt nok, hvorfor han var så tynd, siger Georgia, og det er fordi han skal bruges til galopløb, forklarer Georgia. Hun har ikke spor imod at bruge al sin tid og alle sine kræfter på sin firebenede ven. Heste betyder alt for mig, jeg bliver aldrig træt af Lavan, men om nogle år vokser jeg nok fra ham, han er kun 1,35 meter høj. Om jeg så skal have en ny hest, det ved jeg altså ikke endnu, siger Georgia fra Hammel. Love story. Lavan min pony. Det er min mor. Og her konfirmationskortet med en lyserød smart jakke. Og her trækker jeg væddeløb. Man starter alle sammen et sted. Og stedet her er på markedet i Hammel. Her er jeg væddeløb. Smart mand. Smart. Jeg ligner Soho. Og her står Lavan og klar til ståstart. Eller hvad man kalder det. Her har vi Lavan. Ja, og så fik jeg Herbert. Der var jeg 11 år, og han kostede 13.000. Han var en valak. Er det så godt ud, det der, Jo? Her hovedet godt op der. Her rider jeg en jagt og et opløb, hvor man kan se, at jeg vinder. Mulehår foran den anden. Det var fordi, at Lavan lige lavede en styler og en uvending, inden at jeg kunne ride videre. Sindssygt, Georgia. Det var meget hurtigt, da hun var lille. Der er jeg igen på Herbert. Og det var i 1989. Og jeg er født i 75. Så der var jeg, hold op, ikke ret gammel. 14 år. Der er jeg Herbert. Det vil sige, at jeg får en ridetur. 14 år, da jeg fik min første hest. Den hed Herbert. Jeg er meget glad for. Selvom han også var fræk, så lærte jeg en masse ved det. Og her ser vi mit første vedløb på Sweet Rebecca. Og her har vi min yndlingshest, Night King. Elskede Night King, han var en hingst, som vandt en masse løb, mens jeg passede ham. Og her der var jeg kun 12 år gammel. Ja. Ja. Og her der træner vi. Det er faktisk ikke mig, det er mine venner. Og det var Egil Hargård, jeg red for, der var galopløb. Her organiserer jeg stævne. Det er mig i de røde bukser. Jeg lavede også lige et stævne, selvfølgelig. Og igen jagt. Jeg elskede at ride jagt. Fuldt hammer derudaf. Det var her, jeg lige ninja
sammen med Dex. Så er jeg vist til kostyme, halløj. Ja. Mange, mange gode minder. Og man kan, hvad man vil. Der er ikke nogen genvej til viden. Man skal være ydmyg, og man skal opsuge viden. Og gøre alt for at lære nye ting. Så man kan blive god til det, man gerne vil blive god til. Fordi det eneste, der gør, at man bliver bedre, det er erfaring og viden. Og øve sig. Og øve sig. Og øve sig. Hos Surprise og jeg. April Star og jeg. Hele mit liv her i rammer. Ordentlig spring. Jeg tager her på Surprise. I en 1-stjernet militær konkurrence. Havana Moon også. Og her så lidt de nye billeder. Her startede jeg med Pablo. 2010, det er nummer 12. Til Danmarksmesterskaberne for seniorer udenfor ved skov og dem. Her ser vi ham i fuld. Og her mit første vindende amatørløb som 12-årig. Pablo, der også lige vandt en debutantklasse i militær, inden jeg gjorde ham til springhest. Sankt Rally 1,5 meter indendørs. Pablo i Frankrig til CSI indendørs i 2000, eller udendørs i 2011. Mit første tur i 2011 uden for Danmark var i 2011. Så gjorde Amaflare her, malet af min groom. Pablo er her. Meget glad for alle mine minder. Og det er vejen frem til at blive rigtig god til det, man laver. Held og lykke! Og det er Jubber!